Siger han kloge ord? Tavle, eller hvad? Uanset om du bor og lever i et sådant traditionen med Sankt Hansbål animerer netop til dette fællesskab. Et fællesskab, som vi, hvor vi nyder samværet, hvor vi på måde lukker ligesterhænden op og er sammen. Sankt Hans. Og så er vi seniorkort igen. Vi glæder os til at høre jer. Og vi tre heroppe har ikke tænkt os at starte med Sobidua, så vi tager den traditionelle, og så må vi så se, om vi skal have den anden bagefter. Men det bliver den traditionelle midsommervis. Håber I alle er klar til at synge med igen. Vi starter. Vi elsker vort land, når den sinede jul tænder stjernen i træet med glans i hvert øje. Når om våren hver fugl over mark under strand lader stemmen til hilsende trille sig bøje. Vi synger din lov over vej over gade. Vi kranser dit navn og vor høst er i lade. Men den skønneste frans bliver dog din sagde hans. Den er bunden af sommerens hjerte, så varme, så glade. Men den skønneste krans bliver dog din sagde hans. Den er bunden af sommerens hjerte, så varme, så glade. Så kører vi. Hvad skal vi sige?
Hold op. Hold op for en kop. Så vender vi lige billedet om og ser, hvor mange der er. Og bålet. Det er super, kan vi tage det. Det er Mille. Mille og Mille. Og pas over væk, Køj. Det hjælper for dig, det her. Det var super.